Det var næste dag, eller ja. Og så kom jeg hjem med, så kom jeg så til, var der ikke det der med, at vi havde fået den der sang for? Nærmest, ikke? Og det Jytte? Jamen, det var alle. Altså Jytte og Jytte. Ja. Og Lone Kellermann og dig. Altså, prøv lige at forestille jer mig, en lille nisse sidde der mellem, og Katrine Jensenius og Signe Birkbøl. Altså, ja, det er jo 20 år siden. Altså. Store kvinder, som jeg så op til. Og vi sad, og vi havde en meget lille øvelokale. Ja, men pludselig at få så meget opmærksomhed af alt. Nå, kan du skrive? I et meget lille, jeg blev lidt klaustrofobisk. Men den her sang kom ud af det, og det sang Jytte Pylone fra scenen, og folk grinede. Og jeg tænkte, nu kan jeg falde død om, nu er jeg lykkelig. For hun sang, Unter der Cisterne sitze ich am Klo. Nu så jeg bare gerne, at der var mere to. Let papir på rullen der, for uden papir, så bliver den svær. Min hat, den havde fjer. Det har den ikke mere. Så begyndte det. Jamen Thomas, for fanden, er den nogensinde skrevet ned? Det er der virkelig ikke tid til. Læg lige på YouTube, Lars. For satan, det er for sent.